Mor. Se, det var rigtigt. Nu laver de den rigtige vinkel. De vil gerne. Er det rundt om de bøjer? Det bliver sådan lidt... Den er ikke helt præcis endnu, men det bliver udenom. Det skal noget. De er langt ude. Ja, det må jeg sige. De har styr på det. Okay. Det er rigtig godt det der, Rikke. Godt, piger. Ja, det er okay, det er fedt.